Ja, pinse. Pinsedag for knap 2.000 år siden skete der jo noget helt vildt stort. Der skete noget stort for disciplene. De her disciple, der har siddet i 40 dage, 50 dage siden påske og gemt sig op på et loft i Jerusalem og turde ikke komme ud, bange for, om de skulle blive ramt af samme skæbne, som Jesus var blevet. Bange for forfølgelse. Vidste måske ikke helt, hvad de skulle gøre. Og så sker der noget pinsedag. De bliver fyldt med Helligånden. De går ud, og de taler. De her disciple, som ikke havde nogen ret lang uddannelse, tror jeg godt, vi kan sige. De kunne lige pludselig tale, så alle mulige folk kunne høre det på deres eget sprog. Og de kunne tale med myndighed og autoritet. Og de kunne kalde til omvendelse, og de døbte 3.000 på den dag. Så der skete noget stort for de her disciple. Og der skete jo også noget stort, kan man sige, på et større plan. Fordi lige pludselig, så gik evangeliet for at være noget, som man kan sige måske primært var for det jødiske folk, til at blive spredt ud over hele verden. Lige pludselig så begyndte disciplene at gå ud til andre folkeslag, til andre byer, ud over deres egne landegrænser, til andre dele af det romerske imperium på det her tidspunkt, og begyndte at plante menigheder, også for mennesker, der ikke var jøder. Så pinsedag er en fantastisk stor dag i kirkens historie, men altså i virkeligheden i Guds historie. I Guds historie med os mennesker. Pinsedag er sådan på en måde et vendepunkt i, hvordan Gud han vil række evangeliet til hele verden. Så pinsen har altså rigtig meget med Guds mission at gøre. Det er det, jeg har skrevet her som overskrift. Guds store mission. Vi tænker måske mission som noget, vi gør. Noget, som vi skal gøre som kirke, som menigheder. Ud at drive mission. Men det gør vi jo, fordi at Gud har en mission. Gud har en mission, og Gud har altid haft en mission. Gud han har, fra Bibelens første sider, haft en mission. Og det er den, vi kan se udfolde sig side for side i det gamle testamente og i det nye testamente. Og pinsedag er på en måde et form for højdepunkt i den plan. I hvert fald et foreløbigt højdepunkt. Vi venter stadig på Jesu genkomst. Det tror jeg bliver endnu større. Men pinsen er sådan det foreløbige højdepunkt i Guds store mission for vores verden. Så derfor kunne jeg godt tænke mig at ligesom lave en omvej til pinse, som jeg nævnte før også, hvor vi simpelthen prøver at kigge på nogle forskellige ting fra det gamle testamente, som en form for baggrund for at forstå pinsen. For at kunne se, okay, der er faktisk virkelig meget at fejre her i pinsen. Vi behøver ikke kun at fejre jul og påske, men vi kan i lige så høj grad fejre pinse, fordi det er virkelig en stor festdag. Men lad os starte helt fra starten. Helt fra denne verdens begyndelse. Jeg tror altid, man har stillet spørgsmålet, hvad er et menneske? Det her spørgsmål er så Davids spørgsmål. Hvad er da et menneske? Fra en af hans salmer. Den vil jeg tilbage til. Men hvad er et menneske? Jeg tror, i Danmark er der sådan 2 store fortællinger om, hvad et menneske er. Den ene fortælling hører vi i skolerne. De fleste skoler i hvert fald. På museer, i fjernsynet. Den begynder med et stort brag. The Big Bang. Og så udvikler det her univers sig fra noget meget småt til noget meget stort. Over 13,6 milliarder år. På et eller andet tidspunkt i den her meget lange fortælling, så kommer der liv, ifølge den her teori. Først en encellet organisme, der deler sig. Der kommer nogle flere cellede organismer. Så kommer der nogle dyr, der kan svømme. Nogle, der kan gå. Og så kommer aben, og så kommer vi så som en form for fætter til aben. Det er jo sådan i grove træk udviklingslæren, sådan som jeg er sikker på, at de fleste af jer kender den. Hvad er et menneske ifølge den teori eller fortælling, som man lærer om i The Big Bang-teorien, i udviklingslæren? Jo, det er jo, at du er her, jeg er her, som et produkt af generationer, millioner af generationers udvikling, hvor at der er sket nogle tilfældigheder, og der har været en eller anden form for kamp mellem dem, der kunne overleve. Og så sidder vi så her i dag. Vi er så tilfældigvis
lidt mere intelligente end vores fætre, aben, og vi kan forstå, og vi kan snakke sammen osv. Men i bund og grund så er den her fortælling, som man hører i vores samfund, en fortælling, som der er ikke nogen større mening med, at vi er her. Der er ikke nogen, der sådan har sat dig her, vil man sige. Hvis man spørger noget teori, der er ikke nogen, der sådan har villet dig. Jo, dine forældre har villet dig, men der er ikke en eller anden form for stor magt i universet, en eller anden form for vilje i universet, der har sat dig her med et formål. Der er heller ikke sådan, at der er en eller anden, der har en idé om, hvad du skal bruge dit liv til. Det må du faktisk selv finde ud af. I vores samfund taler man en del om rodløshed, og jeg tror selv, at en af grundene til det her med rodløshed, der er sikkert også mange andre, men har noget at gøre med, at hvis man spørger den her teori, hvis man spørger i skolen, eller hvis man spørger, undersøger tingene rundt omkring i vores samfund, så får man faktisk ikke noget særligt klart svar på, hvorfor vi er her. For der gives ikke noget svar med den her teori. Det kan godt være, at det virker lidt fremmed for jer. Det håber jeg jo på en eller anden måde, at det gør. Fordi vi tænker selvfølgelig, og det håber jeg ikke, vi tænker, at livet er så meningsløst, og som noget, hvor vi selv ligesom må finde ud af det, og det er sådan lidt tilfældigt, vi er her, fordi det er der en meget deprimerende måde at leve på. Det er det jo virkelig, en deprimerende måde at leve på. Og heldigvis er der også en anden fortælling om, hvor vi kommer fra, og det er den, jeg gerne vil trække frem nu. Fordi når David han spørger, hvad er det et menneske? Det gør han som en del af salme 8. Han står der og kigger op på universet, på himlen, når jeg ser din himmel, dine fingers værk, månen og stjernerne, som du satte der. Hvad er så et menneske? Hvem er lille jeg i den her store verden? Er der nogen større mening med jer? Er jeg bare sådan et tilfældigt produkt? Er jeg bare en klump organismer, molekyler, der er sat sammen? Eller er der noget mere? Og så fortsætter han jo. Et menneske, at du husker på det. Mennesket i bibelsk forstand, i kristen forstand, den kristne fortælling om et menneske er, at det er et væsen, som Gud husker på. Og det er et væsen, et menneskebarn, som Gud tager sig af. Der er en vilje, et væsen, som har villet dig og mig og os. Der er en grund til, at vi er her. Der er en, der har sat os her, og som har omsorg for os, som husker os, hver og en af os. Og vi har fået en status kun lidt ringere end Gud. Det er ikke nogen tilfældighed, at vi har en høj intelligens som mennesker. Det er ikke nogen tilfældighed, at vi taler om os selv som en form for kronen på værket. Fordi at det er sådan, Gud har skabt os. Han har skabt os med en fantastisk høj værdighed. Kun lidt ringere end Gud. Med herlighed og ære har du kronet det. Kronet. Det er sådan et kongebillede. Konger bliver kronet. Mennesket bliver kronet, fordi at vi er indsat som konger i Guds verden. Det er ikke bare én konge, men et hvert menneske har en kongeværdighed. Der er også en dejlig børnesang, der hedder Kongebørn. Og det er jo en fantastisk sang, som vi hver især kan synge, fordi at vi er alle sammen kongebørn. Vi er alle sammen skabt med værdighed og med ære og med herlighed. Og du har gjort det til hersker over dine hænders værk. Vi har simpelthen fået også en form for kongerolle. Ikke bare en kongeværdighed, men også en kongeopgave i vores verden. At vi skal herske over Guds skaberværk. Jeg vil vende tilbage til, hvad det betyder. Lidt mere konkret. Alt har du lagt under dets fødder. Og så slutter han af, og han starter på samme måde. Herre hvor Gud, eller Herre hvor herligt er dit navn over hele jorden. Du som har bredt din pragt ud på himlen. Sådan starter og slutter den, fordi det er der, hvor det begynder. Bibelens fortælling om mennesket begynder med en lovprisning af Gud. Vi har værdighed, vi har ære, vi er gjort lidt ringere end Gud, fordi Gud har skabt os. Gud har sat det i gang. Gud har en plan med os. Gud har en vilje med os. Gud han har tanker om os. Gud har store ting i vente for os.
Hvor herligt er dit navn over hele jorden. Lad os gå tilbage til den første side i vores Bibel, hvor Gud han siger, lad os skabe mennesker i vores billede, så de ligner os. De skal herske over havets fisk, himlens fugle, kvæget, alle de vilde dyr og alle krybdyr, der kryber på jorden. Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han det. Som mand og kvinde skabte han det. Nøgleordet her er skabe, som I kan se. Skabe, skabe, skabe. Gud han har skabt os. Det gør en kæmpe forskel, om vi er blevet til ud af sådan ingenting, ud af tilfældigheder, ud af mutationer over generationer og molekyler, der er sat sammen, eller om vi er skabt og sat her med en mening og et formål, med værdighed. På Bibelens tid var der også konkurrerende fortællinger om mennesket, ligesom vi har i vores tid, hvor vi har den kristne fortælling om mennesket. Vi har også en naturalistisk Big Bang fortælling om mennesket. Men på Bibelens tid var der også forskellige konkurrerende fortællinger om, hvad et menneske var. Hvis vi prøver at slå en lille omvej omkring det babylonske, et af Israels nabofolk, Babylon, som vi jo også kender fra Bibelen, de havde også en skabelsesberetning, eller flere sådan set. Men noget af det, der ligesom er, når de fortæller om menneskets skabelse, så handler det om, at guderne, man troede på flere guder, guderne var sådan lidt trætte af at skulle tage sig af verden helt selv. Det var noget bøvl. De ville hellere bare slappe af. Og så skaber de mennesket, som I kan se her i den beretning, som man kalder Enuma Elish, hvor der står om Marduk, som man kan se op til højre på skærmen. Han siger, sandelig, jeg vil skabe et vildt menneske. Han skal stå for at tjene guderne, så de kan slappe af. Mennesket er en slave i den babyloniske tankegang omkring mennesket. Mennesket er en slave. Måske var det, fordi man oplevede livet som slidsomt og hårdt, bøvlet og skulle dyrke jorden. Og alle de ting, der hører med menneskelivet, der er hårdt og tungt. Det måtte jo hænge sammen med, at vi var sat her som slaver af guderne. Sådan var den babyloniske tankegang. Den tankegang er så anderledes end Bibelens tankegang. Mennesket er ikke sat her som slaver i Guds verden. Vi er skabt i Guds billede. Vi er skabt, så vi ligner Gud. Vi er gjort kun lidt ringere end Gud, som vi læste i Salme 8. Det er en kæmpe forskel. Vi er ikke her som slaver for Gud. Vi har skabt med et langt større formål. At opfylde Guds verden og bringe hans herlighed ind i den her verden. Det lykkes ikke så godt for os. Det ved vi jo også godt. Og det er også en del af Bibelens fortælling, at mennesket er jo også utrolig dygtigt til at lave ondskab i vores verden. Både i det lille plan, i vores personlige liv, men også på det store plan. Det er også en del af Bibelens fortælling. Men det grundlæggende i Guds fortælling, der hvor det starter, det er med menneskets værdighed og Guds planer for os mennesker. Vi tager også lidt tur forbi Egypten, hvor at de her faraoer, de egyptiske faraoner, de havde herlighed og ære. Det var virkelig nogle store mænd, og det kan vi jo se i dag med deres store pyramider og statuer osv. Og her er der en tekst, som farao Amenhotep, eller handler om Amenhotep den 3., og som ligesom taler om, hvordan at skaberguden Amon ligesom taler til ham her farao, og kalder ham her faraoen for min elskede søn, min eneste søn, mit levende billede, som er blevet oprejst til at være menneskets herre. Du er min elskede søn, mit billede, som jeg har sat på jorden. Jeg har overladt til dig at herske over jorden med fred. Det er jo store ting at få at vide som en farao, at man er helt særlig, man er ligesom i Guds billede. Man har noget helt særligt, som alle de andre almindelige egypter og slaver, man ellers havde, de på ingen måde besad. Man var sådan en form for halvgud nærmest, og havde virkelig fortjent herlighed og ære.
Men det er præcis det samme, som Gud siger til hvert eneste menneske i vores Bibel. At mennesket er skabt i Guds billede. Ikke kun kongen i Jerusalem, eller kongen nede i Egypten, eller hvor de ellers kunne være, de her konger. Men et hvert menneske. Uanset om man så ellers måtte leve sit liv som slave, fordi at det var sådan, at livet havde formet sig. Eller man boede i et palads, eller man havde et helt almindeligt liv. Eller man var barn eller voksen. Skabt i Guds billede. Skabt med en kongelig værdighed. Det er Bibelens syn på mennesket. Den tager simpelthen, jeg vil sige, det som ellers i Egypten kun galt farao, og sige, det gælder alle mennesker. Der er ikke nogen, der ligesom kan hæve sig over de andre og sige, jeg har mere værdighed, jeg er mere sådan, jeg har mere sådan krav på gudernes yndeste end alle jer andre. Nej, et hvert menneske er formet og skabt og villet af Gud. Så hvis jeg sådan lige skal prøve at samle op på den første del her omkring et bibelsk menneskesyn. Et hvert menneske er skabt i Guds billede og har ubetinget værdi. Værdi er ikke sådan noget, man ligesom opøver over et langt liv. Og måske falder lidt i værdi, når man ikke længere kan arbejde eller så videre. Nej, ubetinget værdi. Fra foster til grav har et menneske ubetinget høj værdi. Uanset, vi lever i et ret lige land, andre steder i verden er der meget ulighed, men uanset ulighed imellem os, forskelle mellem køn, mellem baggrund, uddannelse, alle mulige ting, vi ligesom kan se forskel mellem hinanden, så er vi skabt med en ubetinget høj værdi. Og sådan må vi også se på hinanden. Se på hinanden. Også dem, vi ikke kan lide, eller dem, som er meget mærkelige, synes vi selv, som mennesker med ubetinget høj værdi, og som sat her, formet af Gud og villet af Gud. Det er Bibelens menneskesyn. Og så har et hvert menneske kongelig status, og har del i menneskehedens kongelige formål. En konge er både en værdighed, men det er også en opgave. I hvert fald bibelsk set, der havde kongerne en meget vigtig opgave, og det vil jeg vende tilbage til lige om lidt. Men lad mig lige slutte denne her del af med nogle fantastiske vers fra salme 139, der ligesom sætter trumf på i forhold til et bibelsk menneskesyn. Det gælder faktisk også, før man overhovedet kan udrette noget som menneske. Det er David, der siger, det var dig, der dannede mine nyrer. Du flettede mig sammen i min mors liv. Jeg takker dig, fordi jeg er underfuldt skabt. Underfulde er dine gerninger. Jeg ved det fuldt ud. Mine knogler var ikke skjult for dig, da jeg blev formet i det skjulte. Blev vævet i jordens dyb. Da jeg endnu var foster, havde du mig for øje. Alle dagene stod skrevet i din bog. De var formet, før en eneste af dem var kommet. Hvor er dine tanker dyrebare for mig? Hvor stor er dog summen af dem, Gud? Et menneske har ubetinget højt værdi, selv inden det kan gøre noget. Også hvis det kommer til et sted i livet, hvor man ikke synes, man kan gøre så meget, eller ikke har så meget betydning længere i forhold til, hvad man godt kunne tænke sig. Et menneske, du og jeg, har ubetinget høj værdi hele vejen igennem for Gud. Og sådan må vi også se på hinanden. Ja, lad os skifte fokus en lille smule, så kig på, hvad er så menneskets formål? Hvad er menneskets mission, kunne man sige? Hvad er det for en mission, Gud havde, da han skabte mennesket? Hvad er det, vi skal gøre i Guds skaberværk? Ja, der står nogle lidt barske ord her i 1. Mosebog kapitel 1, hvor der står, at Gud velsignede dem og sagde til dem, bliv frugtbare og talrige, opfyld jorden og underlæg den. Hersk over havets fisk, himlens fugle og alle dyr, der rører sig på jorden. Jeg har kaldt det her for åndelige eller kongelige kvababbelser. Jeg ved ikke, om jeg stadig bruger det ord, men jeg skulle godt lide, det her ordspil. Nå, men i hvert fald har man jo sådan, hvad skal vi gøre med det her?
Og jeg underviser i hebraisk, og det bliver ikke bedre af, at man står op i den. Nogle gange så kan man jo redde ting ved at stå op i den hebraiske tekst. Sådan står det i virkeligheden. Men her, hvis man går til den hebraiske tekst, så er det stadig ret barsk tekst, der sådan ligesom at underlægge sig jorden og herske over dem. Og vi taler om klimakrise og om at passe på vores natur. Så hvordan hænger de her ting sammen? I Bibelen 2020, som udkom for 6 år siden, der blev det noget med at tage ansvar for jorden. Ja, det kan man jo så diskutere, om det er lige præcis det, der ligger i det. Men i hvert fald, så viser det lidt om, det er lidt, hvad gør vi lige med sådan et vers her i Bibelen? Men der er en salme, som er en salme til kong Salomo, som fortæller det om, hvordan kongen skulle regere, og som måske kan hjælpe os til at forstå, hvordan mennesket skal, så at sige, regere i Guds verden. Det er Salomo, der siger, Gud, overdrag dine domme til kongen, din retfærd til kongesønnen, så han dømmer dit folk med retfærdighed, og dine hjælpeløse med retsindighed. Bjergene skal bære fred for folket, og højene retfærdighed. Han skaffer folkets hjælpeløse ret. Han hjælper de fattige og knuser undertrykkerne. Jeg tror, at det her det på en eller anden måde skal være vores baggrund for at forstå, hvad det er, Gud han vil, også for os mennesker. Når han taler om at underlægge og herske, så handler det om at gøre det til at beskytte jorden, til ansvar for jorden, og kan man sige, knuse undertrykkerne i den forstand, at herske på en måde, tage ansvar for jorden på en måde, sådan at bjergene bærer fred, sådan at jorden trives. Gud han elsker jo ikke bare os mennesker, men også resten af skaberværket, og han så, at det var godt. Og han ønsker, at også når vi har lagt vores hånd på det, at det også må være godt. Vores skaberværk, vores natur, vores verden, som vi er sat ind i. Jeg tror, det er det, der ligesom ligger med, at vi skal, det er nogle lidt barske ord, men vores kongeopgave har altså et positivt formål, at gøre den her verden til en god verden. Hvordan man så gør det, kan man jo så snakke meget om. Men jeg har bare lyst til sådan at give nogle få punkter her. For det første, vi har ikke et mandat til at udpine jorden. Det er ikke det, der ligger i, når Gud siger, at vi skal herske og underlægge os den. Vi skal ikke undertrykke den på den måde, at vi udpiner den og ødelægger den. Det er ikke det, der ligger i den her opgave, som Gud har givet mennesket. Og vi kan ikke fralægge os ansvaret med henvisning til, at jamen, Gud han skaber nok nyt engang. Det gør han jo. Men mens vi er her, så har vi et ansvar for vores verden. Vi har altså et ansvar for at få Guds skaberværk, naturen og også samfundet, ligesom alt det, der ligesom er vores verden, til at blomstre. Og det er jo en kæmpe stor opgave, og ingen af os kan jo klare det hele, men vi har ansvar for, kan vi sige, så langt vores evner rækker. Så nogle af os har stor indflydelse, nogle af os har måske mindre indflydelse. Vi har forskellige, så at sige, rækkevidde på, hvad vi kan gøre. Men vi har et ansvar inden for det, der er vores rækkevidde, så at sige, til at tage ansvar for den verden. Gud han har givet os en kongelig opgave med at forvalte den verden, vi er i. Lad os kigge lidt mere på det, sådan ud fra sådan en form for Bibels tankegang. Vi læser i 1. Mosebog kapitel 2 om skabelsen af Adam og hans opgaver, hans første opgaver. Jeg ved ikke, om jeg tænkte på, at han blev skabt med en opgave. Det var ikke bare sådan at sidde under et træ, og så passede det hele sig selv. Han var faktisk skabt med en opgave. Der står sådan her om Adams, eller skabelsen af Adam. Da formede Gud Herren mennesket af jord og blæste livsånde i hans næsebor, så mennesket blev et levende væsen. Gud Herren plantede en have i Eden ude mod øst, og der satte han det menneske, han havde formet. Gud Herren lod alle slags træer, der var dejlige at se på, og gode at spise af, vokse frem af jorden. Også livets træ midt i haven og træet til kundskab om godt og ondt. Og så fortsætter så den her tekst. Lidt senere. Gud Herren tog mennesket og satte ham i Edens have.
for at han skulle dyrke og vogte den. Som blev altså sat ind i en have, en afgrænset have, for at han skulle dyrke og vogte den. Og det er derfor, jeg har skrevet til det her billede, om det er måske en lille smule for idyllisk, at Adam han bare kan sidde der, og så kommer Eva, hun har lige været lidt på arbejde og plukke lidt bær til ham, så kan han bare sidde og nyde det der. Om det ikke måske er en lille smule for idyllisk. Det er så jo ikke et bær, men den forbudte frugt. Men i hvert fald, måske skal vi forestille os noget andet, at der faktisk var et arbejde forbundet. Selv her i Guds oprindelige verden var der et stykke arbejde for mennesket at gøre. Vi hører ikke så meget om præcis faktisk, hvad det her arbejde gik ud på. Vi hører en lille smule, men ikke sådan forfærdeligt meget. Men det her billede, eller den her beskrivelse af Adam i en have, er ikke sådan fuldstændig unikt for Bibelen. Der er sådan et billede her fra en assyrisk konge, en af de andre nabokonger. Der er sådan en form for relief her, hvor man kan se en palashave. Så den her store konge, assyriske konge, som jo havde underlagt sig nærmest hele verden på det her tidspunkt, han havde sådan en palashave med en helligdom indeni. Og her har han helt sikkert haft en eller flere gartnere til at passe haven for sig. Så vi skal forestille os, Adam han er ligesom sat ind i sådan en palashave eller tempelhave. Det var Guds, så at sige, tempel. Gud han gik jo der inde i haven, ligesom en konge han ville gå i sin tempelhave eller palashave og nyde aftenbrisen. Sådan gjorde Gud det også. Det er ligesom den beskrivelse, vi får her i de første kapitler af Mosebøgerne. Så det er simpelthen, Adam er på en måde en gartner i Guds have. Det er sådan lidt abstrakt, så jeg skal prøve sådan at gøre det lidt mere konkret efterhånden. Men her skulle han så dyrke og vogte haven. Og noget af det, han skulle i hvert fald i denne her have, det var, at han jo skulle navngive de her dyr. Det får vi at vide lidt senere, at han fik opgave med at navngive dyrene. Han fik ligesom et overordnet ansvar for denne her have. Gud uddelegerede noget ansvar. En form for, vi har allerede talt om, at han skulle være en form for konge, men han skulle også være en form for gartner, der ligesom skulle holde styr på den her have og passe på den her have på vegne af Gud. Gøre den her verden til et virkelig godt sted for Gud at være i. Han skulle dyrke den, han skulle også passe på den. Hvordan skulle han passe på den? Var der nogle fjender her i Guds tempelhave, palashave? Ja, der var jo faktisk en. Der var jo faktisk en slange, som faktisk skulle være underlagt og hersket over, undertrykt og knust, fordi den ville ødelægge det gode i Guds verden. Adam havde faktisk også et ansvar for at passe på den her have over for en fjende. Vi ved ikke, hvor slangen kommer fra, og mange filosofer har spekuleret på, hvordan i verden kan det her hænge sammen. Vi må bare sige, at det Bibelen siger er, at der var en slange, som modsatte sig Guds vilje. Og Adam og Eva fik at vide, at de havde til opgave at bevogte det her paradis mod denne her slange. De skulle passe på den. Det er sådan den ene del af den her opgave. Så havde han også en præsteopgave. Og det er egentlig ud fra lidt fra de samme ord. Fordi at de her ord, dyrke og vogte, de bliver også brugt i forbindelse med præsterne. Særligt i forbindelse med levitterne. Men først har jeg et vers her fra 1. Mosebog kapitel 3, vers 24. Det er så lige efter, at Adam og Eva blev drevet ud af den her have, så sætter han nogle keruber op med flammesværd til at vogte vejen til livets træ. Så det her med at vogte haven, det kommer hurtigt til at handle om ligesom at vogte den i forhold til det, der var udenfor. Måske har det også været noget af Adams opgave, ligesom at beskytte denne her afgrænsede have i forhold til det, der var udenfor. Og i hvert fald så kan vi se, når vi kommer om i 4. Mosebog, om levitternes opgave. Levitter var en del af præstestanden og havde så sådan en særlig opgave at hjælpe til i templet
men også beskytte templet, sådan at der ikke ligesom kom nogen ind i templet og overskred de grænser, der var der. Og der står sådan også i 4. Mosebog, at de her levitter skulle varetage vagttjenesten foran åbenbaringstemplet, altså det her første tabernakel for hele menigheden, når de udfører arbejdet i boligen. Så her bruges de her samme udsagnsord, dyrke og vogte. Det bliver brugt flere gange omkring levitternes, omkring præsternes tjeneste. Så hvis man har det her, kan man sige, det her med, når man læser de her tekster, så bliver Adam simpelthen beskrevet som en form for præst. Han har sådan en præstelig opgave i Edens have, som en form for model for, hvordan menneskets opgave skulle være i det hele taget. Altså en opgave, der handler om at passe på den verden, som Gud har skabt. Pas på at opdyrke, pas på den natur, den verden, som Gud har skabt. Det er sådan gartnerdelen af det. Og så den anden del, som handler om præstedelen. Præsternes vigtigste opgave var jo at formidle Guds velsignelse. Det var sådan en form for mellem Gud og andre mennesker. Så når man kom op til templet, så overleverede man sin offergave til præsten, som så gjorde noget med den, og så velsignede han den, der kommer med offeret på vegne af Gud. Det var ligesom præsternes opgave, var sådan en form for mellem Gud og mennesker. Og sådan har mennesket i det hele taget fået sådan en form for mellemmands opgave mellem Gud og resten af skaberværket. Det er simpelthen vores mission som mennesker at være nogen, der bringer Guds velsignelse længere ud i vores verden. Sådan at hele skaberværket får et kæmpe stort vidnesbyrd om, hvem Gud er, og bliver mødt af Guds velsignelse. Ja. Opsamlingen. Præster, pinse og Guds plan. Jeg har ikke talt så meget om pinse, men nu vil jeg prøve lige at lave en lille kobling til pinsen, så jeg ikke føler, at vi er gået helt vildt i Bibelen. Det jeg har talt om, det er menneskets kongelige status og værdighed. Menneskets uvurderligt høje værdi. Hvert menneskes høje værdi over for Gud. En værdi, der ikke kan gradbøjes efter, hvem man er og hvad man kan præstere, hvor man er født og med de forudsætninger, man har, men en fantastisk høj værdi i Guds øjne. En kongelig status, en kongelig værdighed. Og så en kongelig opgave og en præstelig opgave med at forvalte det, som Gud har givet os som mennesker. At vi er sat her til at tage vare på Guds verden. Og vi er sat her til at bringe Guds velsignelse ud i verden. Og lige præcis det med at bringe Guds velsignelse ud i verden, rummer den her kobling til pinsen. Fordi pinsen er jo det sted, hvor at Gud ligesom slap evangeliet løs på en helt ny måde. Og Gud vil, at Guds velsignelse, evangeliet om Jesus, det at mennesker kan få fred med Gud, kan komme tilbage til Gud, det er ligesom det pinsen gør. Ligesom lukker op for det. Og det er det, som var tænkt helt fra starten. Så pinsen er på en måde det her en form for genskabelse af det, som der var tænkt fra begyndelsen. Vi var tænkt fra at leve i fællesskab med Gud, ind i den her have, med den her opgave. Og pinsen er den dag, hvor Gud han ligesom slap det løs og begyndte på den her genoprettelse af mennesket. Inviteret mennesker ind i fællesskab med Gud. At nu vil han altså ikke bare bo i en have, og mennesker skal bo uden for haven, men bo i mennesker og have fællesskab med mennesker og udruste mennesker til at være konger og præster i hans rige og bringe velsignelse fra Gud ud i vores hverdag, ud til vores medmennesker, ud i den verden, vi er sat i hver især. Så pinsen er simpelthen det foreløbige højdepunkt i Guds plan. Det er en form for nyskabelse i virkeligheden. En åndelig nyskabelse af det, som var fra begyndelsen. Det, som vi var skabt til at være som menneskehed. Som gik tabt i syndefaldet. Og som Gud igennem Bibelen og igennem sin frelseshistorie
vil genoprette. Der er pinsen ligesom det foreløbige højdepunkt, hvordan han vil tage bolig hos os, og bo hos os, og nyskabe os, fylde os med sin ånd, og gøre os til præster og konger i hans rige. Ja, lad os takke og bede. Kære Gud, vi takker dig for din store godhed. Tak fordi du har skabt os med mening. Tak at hver eneste åndedrag er meningsfuldt, fordi de vidner om din store skaberkraft, din skabervilje, din vilje til at opretholde os, din vilje til fællesskab med os. Tak, at du har skabt os med et formål. Tak, at hver dag er formålsrig. Og vi beder om, at vi også må blive fyldt med det. At du må fylde os med det og fylde os med dig. At vi må have fællesskab med dig. Og vi må se mere, hvem du er. Vi må også se mere af vores plads i din store mission. Se mere af vores plads som præster og konger for dig. Og hvad du har tænkt, at vi skal gøre der, hvor vi er. Og Gud, vi beder for den her dag og for de her dage, vi har sammen her, for pinsen, at du må gøre det stort for os. At du må vise os pinsens betydning ind i vores liv. Og vi beder om, at evangeliet må bare blive spredt, og endnu flere mennesker må komme til at møde det. I Jesu navn. Amen.